Godt. Skal vi ikke tige stille og klippe snor over, så vi kan få nogle pølser? Sådan. Vi har lavet en cykelsti og natursti og motionssti fra Ørsted af til Jels. Og det er jo noget, vi har kæmpet med de sidste 4 år. Og nu er det langt om længe lykkes. Og hvordan er det så at stå her med omkring 50 mennesker måske? 30-40-50 stykker? Det er jo fantastisk jo. Det er jo bare rigtig dejligt jo. Og det er jo det er ligesom alt det hårde arbejde, vi har lagt i det. Og så se, nu bærer det frugt, og folk er glade for det, og kommer og støtter op omkring det jo. Det er helt fantastisk. Det er vi super glade for. Hvad kommer til at foregå nu her den næste times tid? Jamen, vi skal have lidt taler og lidt om lidt og byde folk velkommen, og så skal vi have officiel indvielse af stien, hvor vi klipper snoren over. Og så er der lidt hygge, og der er en øl, og der er lidt pølser og brød og lidt kage og lidt kaffe og lidt socialt samvær, og folk kan gå og nyde stien og se naturen lidt. Og der er et specielt stræk af stien, du er mest glad for, eller især glad for. Hvad er det? Kan du lige fortælle lidt om det? Jamen, det er den øvre del op mod Jels her, faktisk. Der har vi en rigtig flot strækning, hvor den er overgroet til begge sider, og der er træer og alting. Det er faktisk et rigtig flot stykke. Det er det, at problematikken er, at vi har jo rigtig mange børn fra lokalområdet, både fra Ørsted og Oksenvad og Mølby og Lærte, der søger mod Jels både i skole og fritidsinteresser, og vi har også mange, der kommer den modsatte vej. Og vi har jo ikke nogen cykelstige, så det er problematikken, at de skal køre ud på en trafikeret landevej, hvor folk kører meget stærkt, hvor der ingen cykelstige er jo. Det er jo ligesom det, der har været en medvirkende årsag til, at vi er gået i gang med det projekt her jo. At det er ligesom at få en sikker skolevej og fritidsvej for vores børn jo. Og opbakningen, den har været stor i blandt andet i forbindelse med finansiering af det. Kan du fortælle lidt om det? Ja, vi har været heldige igennem 2 gange. Både forrige år og sidste år har vi søgt borgerbudgetteringen for Haderslev Kommune af. Og det har så foregået på den måde, at de har givet en pulje penge til alle de lokale landdistrikter, Haderslev Kommune. Og så det projekt, der fik flest stemmer, kunne så få et vis antal penge jo. Og der vi været heldige 2 år i træk at få nogle penge derfra. Og så, det er de lokale beboere og borgere, ja, der har støttet jer her. Og det er ikke bare folk kun fra Ørsted, der har stemt på det. Det har både været fra Oksenvad og Mølby, og vi har oplevet stor opbakning omkring projektet. Det har vi. Så det er jo fantastisk, når man går i gang med sådan noget, og så også oplever, at man har opbakningen til det. Og jeg kan høre, at børnene de er allerede begyndt at bruge stien også. Ja, det er de. De er begyndt at cykle i skole, og vi har fået rigtig mange positive tilbagemeldinger på, at vi er gået i gang med det her. Og det kan vi også se på fremmødet jo, så det er dejligt jo. Det er børn, der har lyst til at hjælpe med at klippe snor over. Du må gerne... Det er også super dejligt at se, at der er repræsentanter fra Jels lokalområde, som endda har været med til at sponsere en bordbænkesæt. Ja, det er fantastisk. På den måde... Jeg kan ikke lade være med at sammenligne, ikke sådan, men det ligger godt lidt Nord- og Sydkorea, ikke også? Altså, det er jo fantastisk. Pasten i fællesskab. Det er jo en af de kommende, hvad skal vi sige, udfordringer for fremadrettet. Godt. Skal vi ikke tige stille og klippe snor over, så vi kan få nogle pølser? Ja, så slutter vi lige med at klippe snoren en gang til. Sådan.